bestemt ikke gøre noget, hvis Lorentzen kan få trykket af. Så er skubbet en gang af Eriksson Daggaard. Syv sekunder er der tilbage af kampen. Det vil være en effektfuld afslutning på en halvskilt kamp. Lorentzen! Er lige ved at nære Pavel Lundak. Ja, det er måske det nærmeste, Brøndby virkelig har været på en scoring her. Og så lyder dommer Hitalas fløjte, og hvis vi har været på Brøndby Stadion, havde der lydt en kæmpe mæssig pibekoncert, fordi det Brøndby præsterede her var simpelthen ikke godt nok. 0-0 mod uforagtet Flora Tallinn. Godt nok reduceret til 10 mand halvvejs i anden halvleg. Men altså 0-0 står der tilbage. Vi lukker ned her fra Le Coq Arena i Tallinn, og så er vi tilbage med reaktion.